fædre. Hej Martin. Hej Dennis. Og velkommen til Filmfædre. Velkommen. Vi byder jer alle sammen meget, meget velkommen og håber, at I vil nyde dagens program. Inden vi går i gang med selve forestillingen, vil vi gerne bede om, at hvis I har lyst, at I giver en lille anmeldelse, eventuelt nogle stjerner, på den podcast-tjeneste, hvor I lytter til os. Og samtidig må I da færdig gerne besøge os på de sociale medier. Og så er I da velkomne til at kontakte os ind på Facebook eller over Messenger eller lignende og sige hej. Hej. Altså, hej. Lige nu er vi kun på et socialt medie, og det er Facebook. Men Martin, han arbejder på Instagram. Nej, det gør jeg ikke. Martin har mere teknisk snille, end jeg har. Nej, jeg har opgivet at komme ind på Instagram. Hver gang jeg prøver at komme ind på Instagram, så siger den nej. Og måske er der 20.000 Instagram-sider derinde, men jeg kan simpelthen ikke få vores til at arbejde sammen. Det er... Risengrød. Ja. Nå, ja. Kære venner, kære Martin, vi skal... What if? Vi er nået til det sidste afsnit her i vores What if Jurassic Park føljeton. Vi har jo haft under behandling Alan Grant, Ellie Sattler, Ian Malcolm, og tiden er kommet til John Hammond. What if, det er jo det her lille tankeeksperiment, hvor vi forestiller os, at den oprindelige skuespiller havde takket nej, og så har Spielberg jo ringet til du og jeg, Martin, og spurgt for pokker, Martin og Dennis, hvem kan vi få fat i i stedet for Richard Attenborough? Han takker nej. Kan I skaffe mig en anden? Og vi sagde selvfølgelig, god kan vi så. Så vores job i dag, Martin, det er jo at prøve at se, om vi kan finde en John Hammond, der ikke er Richard Attenborough. Nej. Men inden vi begynder at lide en masse navne af, ja, kan vi jo lige prøve at tale om, hvad vi kigger efter, hvad vi har kigget efter i en John Hammond. John Hammond er jo den her rige mand, ja, som jo har bygget, finansieret Jurassic Park. Og det tror jeg, han har gjort ud fra et oprigtigt ønske om at give noget til verden. At han vil bidrage med et eller andet ganske unikt. Det er også det, han siger til advokaten i filmen jo. At han er ikke ude på, at det her kun skal være for de rigeste. Det skal også være for menig mand. Og jeg forestiller mig også, at han har været udlandets svar på Leif Dalgaard for Dalgaards Tivoli, at han har simpelthen været, han har været, du ved, gøjler hele sit liv. Han har været showman hele sit liv. Han snakker også om det her med, at han startede ud med et lille loppecirkus. Og så forestiller jeg mig, at han har bygget på og bygget på. Og bygget på og bygget på. Ja. Ja, og det sjove er, da du sagde det der, så kom jeg til at tænke på, i hvor mange film og serier bliver der snakket om et loppecirkus. Fordi jeg husker også om en anden film, hvor der også blev snakket om loppecirkus. Det er i den der film med Kurt Russell. Bone Tomahawk. Ja, Bone Tomahawk. Og så bliver der også nævnt om det på et tidspunkt i Seinfeld, hvor at det, hvad det hedder, at George han ikke vil på loppemarked, fordi han tror, der er rigtig lopper der. Og det er hver gang, jeg ser den scene, så kommer jeg til at tænke på, det minder mig om Bone Tomahawk og Seinfeld-afsnittet. Er det ikke sjovt? Jeg vil sige, at Bone Tomahawk, også lige omkring det tidspunkt, hvor vi snakker om lobbycirkuset, der er den film blevet forfærdelig mørk, meget, meget dyster, og decideret sønderflindsende. Der er vi ikke helt her. Nej, det er meget, meget, meget makabert, det der sker, og det vi oplever der i sådan. En oprigtig fantastisk, en rigtig fed western, ja, i sin egen ret, og muligvis en, vi kommer til at tage under behandling på et tidspunkt, også selvom at den er jo forfærdelig ny. Den er jo næsten kun 10 gamle. Ja. Det sjove er, jeg gad godt at se ham, instruktøren, have et take på Predator.
hvad det Ja. hedder, altså ham, altså bare fordi de indianer, der er der i Bone Tomahawk, Ja. det der med, at de har ikke nogen stemme, de laver sådan nogle lyde, og den måde, de sådan render rundt på, altså, jeg synes, han fangede lidt sådan stemningen fra Predator. Ja, jeg forstår godt, hvad du mener. Altså det jeg mistænker S. Craig Saller for, det er, jeg synes, han er vanvittig sej til at skrive dialog. Jeg synes, han laver vildt fed dialog, og hans historier, de er, også hvis du nogensinde læser nogle af hans litterære værker, altså, det er så mørkt, og det er så kompromisløst. Jeg er ikke sikker på, at han er den største actionfilminstruktør. Men prøv at høre, altså, hvis jeg så, at Nå, der men kom... altså, hvis han lavede en film med Predator, hvor det ikke mindede om Predator, men måske mere mindede om en film som Alien, så tror jeg, at det havde været lidt noget andet. Ja. Det er det, jeg tænker på, den her Jamen, lidt altså, jeg vil er. godt give dig ret i, hvis du ser... altså, det her, det er jo så lidt spoileragtigt for dem, der ikke har set Bone Tomahawk. Det håber jeg saftsus med, I har. Og selv hvis det her så er en spoiler, så se den alligevel, for den er faktisk rigtig, rigtig god. Det er en pissegod At film. det er jo næsten... Altså, det er jo det der med, lidt ligesom du tager en From Dusk Till Dawn, der pludselig skifter genre, så har du lidt fornemmelsen af, at Bone Tomahawk, den gør det samme. Den eskalerer i hvert fald helt vildt, hvor at de her skurke, som viser sig at være en særlig stamme af indianere. Ja, det er ikke engang indianer, men ikke engang kendt svippen, for de er sådan nogle Nej, troglodytter. De er ja, lige sådan. præcis. Altså, de er huleboere, og de er indavlet, og Ja. de er kannibaler, og de er Ja. på alle måder forfærdelige. Ja. Altså, det er jo det bliver næsten til en monsterfilm. Jamen, det er det jo. Altså, den måde, de er på, er jo et monster. Det, de gør ved andre, er Er altså ganske sådan. umenneskeligt, ja. Ja. Også det, de gør ved kvinder, er jo sådan helt. Det er så umenneskeligt, alt det, det Men er. den tænker jeg, den nævner vi ikke, fordi Nej. hvis folk ikke har set den, så skal det skal de ikke snydes for den overraskelse, Nej, fordi det. Ja. da jeg så det, så var jeg sådan lidt helvede da også. Fordi det var ja, ej, det er altså det er en rigtig, rigtig god cowboyfilm, og det er en rigtig god gyserfilm. Det er noget nær det perfekte eksempel på, at de to genrer sagtens kan blandes, også uden at det bliver hverken gakket eller lignende. Men det var John Hammond, vi kom fra. Det var loppecirkus-tangenten her, kunne jeg høre. Men det, jeg vil sige, det som gør Attenborough rigtig fantastisk i den her, det hjælper jo gevaldigt, at han er meget sympatisk, John Hammond. Bliver spillet meget sympatisk. Og så helt ærligt, det, at han ligner julemanden, det gør jo også, at du instinktivt gerne vil give ham en krammer. Ja, Så altså han er jo totalt meget en bedstefar, altså som meget. man gerne vil have en bedstefar skal være, hvis han er rig mand og skal til at lave en park med dinosaurusser. Det, jeg synes, der gør John Hammond-karakteren fantastisk, det er især det her med, at han er enormt positiv. Han er så positivt stemt over for hele det her projekt, og han er så begejstret, Martin. Altså, han synes virkelig, det er drøn spændende, det han laver her, og han ser ingen problemer i det. Altså, han har næsten et barns uskyldighed, også da hans børnebørn kommer på besøg. Det virker så ægte. Der, hvor de så løber hen, og Grandpa kaster jern på ham, han falder Ja, om på præcis. trappen. Men du ved, han bliver ikke sur, han er bare så glad for at se sine børnebørn. At den her varme, den her hjertelighed, det synes jeg, John Hammond-karakteren har brug for, også fordi, at det bliver netop så meget, desto mere hjerteskærende for ham, da han lige så stille begynder at indse, den her park, den kommer ikke til at lykkes. Det her, det er ikke alt det, jeg håbede på. Ja, men alligevel så synes jeg faktisk også, at han lidt sådan, han vakler også. Altså det fine først til sidst, hvor han siger sådan, nej, det er måske rigtigt, men der hvor Ellie Sattler sidder med ham og siger, kan du ikke godt se det? Og så siger han, jo, det kan jeg godt, så derfor bliver det næste gang, jeg laver den her park igen, så bliver det Ja. meget bedre. Ja. Altså, så han er sådan ikke helt, altså jeg er Ej, stadigvæk, når han siger, han er ikke sluppet drømmen nej, jo. han har Og det, og... overhovedet ikke slukket drømmen. Men det er jo også det, der er fantastisk, fordi han er jo filmens senior. Men det er fedt, at det stadigvæk er ham, der drømmer stort. Og det er jo heller ikke ham, der er the bad guy. Altså.
Nej, og det, og det, Ja. og det, og det er jo det, jeg synes, der er genialt ved historien, fordi det kunne han jo nemlig nemt have været, at det, han kunne have været den skruppelløse bagmand, Ja. Hallandsen. Ja. Ham, der sidder med den røde kuffert fuld af penge, Ja. og det her, det er egentlig bare alt sammen. Nej, han er faktisk på mange måder, i hvert fald hvis man taler agt og hensigt, uskyldig i det her. Det kan godt være, det er ham, der har betalt for parken, og det er ham, der får alle søgsmålene bagefter, Ja. på grund af alle folk, der er blevet slået ihjel. Men han har gjort alt det her af et godt hjerte, og det er egentlig det, jeg har kigget allermest efter ved min bud på John Hammond. Det er jo netop, at det skal være nogle skuespillere, der kan udtrykke det her hjerte. Ja, altså jeg vil også lidt våge at påstå, at det er det ham, altså hver gang han, jeg tænker på det, så er det bare en dreng, der aldrig har fået opfyldt sit ønske. Altså, det er sådan, det minder mig om anerkendelse. Han vil helt vil gerne anerkendes. Og bliver den her lille dreng, også når han fortæller det der om loppemarkedet, og det der lille loppecirkus, han har, og jeg synes, det er vildt, at der kan sidde den ældste, lige pludselig kan ligne en lille dreng, der bare gerne vil bevise verden, at han gerne vil noget. Og det er derfor, det gør det så ham så uskyldig. Fordi han vil kun gode ting med det. Han har ikke ønske om, at folk skal dø og komme til Nej. skade. Han vil bare give folk en rigtig god oplevelse. Jamen, og det igen, jeg tror, i bund og grund, så sidder vi og siger nøjagtigt det samme, men jeg synes netop, du rammer hovedet på sømmet der, for det er jo netop det der med, du har ikke fornemmelsen af, at hans hensigt er at tjene en helvedes masse penge. Det kan Nej, man, det har præcis. han advokaten til. Ja, præcis. We can have a coupon day. Ja. Nej, han vil faktisk bare gerne give noget til verden, og det er jo det, der Ja. gør ham til, igen, en karakter, der er vanvittigt nem at holde af. Så, men skal vi ikke prøve at gå til stålet? Jo, det Martin, synes du og jeg. jeg, vi har jo begge to valgt tre bud på en John Hammond, Ja. og så har vi potentielt også nogen på vores respektive udskiftningsbænke. Ja. Ja, og du får simpelthen lov til at fange an med John Hammond. John Hammond. Vi har næsten lige snakket om ham her manden for ikke så lang tid siden. Og her er han faktisk i sin bedste alder. Fordi jeg vil gerne have ham manden, man både kan, hvad det hedder, se vreden i, men også kan se det barnlige i. Og ham jeg har tænkt på, det er John Goodman. Og du tænker sikkert, ej, du forstår sikkert godt, hvorfor jeg måske har tænkt på det. Det skal være, du tænker, det forstår jeg ikke. Men det, jeg har tænkt på i forhold til John Goodman, det er, jeg synes, John Goodman, han kan begge ting. Han kan spille familiefaren, for eksempel Roxanne. Han kan, hvad det hedder, spille ham her, der har PTSD og slår ihjel i The Big Lebowski. Og stadigvæk kan du lide ham. Og for eksempel også, hvad hedder den der film, der kom nu her for ikke så lang tid siden, hvor det er Cloverfield Street et eller andet, Nå, hvor man, efterfølgeren der. efterfølgeren der, hvor jeg kan ikke huske, hvor egentlig god film den egentlig er, men jeg kan huske, at jeg synes, John Goodman overraskede mig igen, fordi man troede lige, han var den onde, og det var han faktisk ikke. Nej, men man kan så Selvom sige, han, ja, hans metoder, altså, han er ganske kompromisløs. Ja. Men det er jo en fantastisk nuanceret rolle til ham. Ja. Ja. Og han kan noget der i. Og det er jo selvfølgelig lidt senere og sådan noget. Og nu skal jeg nok lade være med, hvad det snakker om, hvad det In the Electric Mist, for den har vi snakket meget om. Så vi går lidt tilbage, og så selvfølgelig også lige sige, han er jo også varm og sjov i Flintstones. Ja. Der kan han også godt noget. John Ja, altså, Goodman, man behøver ikke at være, det kan lige så godt være, det er hans søsters børn, som han er rigtig glad for, som kommer til ham, hvis det er alder, man tænker på. Det er faktisk ikke så vigtigt for mig. Men jeg har brug for varmen, jeg har brug for faren, jeg har brug for ham der. Sådan, hey! Sådan, du ved. Ja, altså igen, den der barnlige energi. Ja. Ja, jamen, det, jeg har, jeg vil godt indrømme, at han har slet ikke været i min optik, Okay. John Goodman, men jeg kan så sagtens følge det. Og Ja. når man så kigger på en John Goodman i dag, der cirka har noget, man kan sige, den alder, som i hvert fald Richard Attenborough, han ligner. Ja. Jeg synes jo ikke sådan en film som Skull Island,
er specielt god. Men jeg synes, John Goodman er god i den. Hvor han jo spiller den her professortype, som tror på de her legendariske skabninger. Han arbejder for det her selskab, Monarch. Ja, det er King Kong, du tænker på, ikke? Ja, den der Skull Island, ja. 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 Men hvor at han giver det her med, når han sidder og giver en masse af det her exposition og sådan noget, og hvor man bare siger, jeg lapper det i mig, Martin. Jeg Ja. lapper det i mig. Ja. Og det vil jeg også gøre i den her sammenhæng. Jeg synes, han er et pissegodt valg. Ja. Jeg skal jo blanke om, jeg har jo nok bare kigget på en masse skuespillere, der er ældre. Ja. Fordi der har min hjerne siddet fast, men du har fuldstændig ret i, at det er jo ikke et must. Nej. Ja, John Goodman Men er fedt, fedt valg. Der skal også ske nogle gange ændringer. Ja. Ja. Og mit første bud, det er en skuespiller, jeg har hævet til fadet efterhånden mange gange. En gang, hvor han fik delvis succes, men han var nødt til at dele sin sejr sammen med en anden. Det er en af de mest myndige skuespillere, vi nogensinde har haft. Og jeg er kæmpe fan. Det er jo selvfølgelig Max von Sydow, som jo vil komme til at arbejde med Steven Spielberg lidt senere i Minority Report. Lassefar. Lasse, det er lige præcis det, Martin. Det er lige præcis Lassefar. Jeg vil så sige, Lassefar har måske lidt mere kant, end jeg egentlig nødvendigvis ønsker for hvad hedder det, John Hammond. Han må godt spille lidt blødere, men igen... Er det ikke også lidt århundrede imellem, hvad det hedder, hvornår de foregår, de her film? Altså, er Jo, det jo, ikke sådan det er fordi ren og skær visuelt. Jeg husker sådan en scene, hvor at der er nogen, der er efter Pelle, og så lige pludselig, så jeg har sådan et mentalt billede af, så står Lassefar i sådan en døråbning, og han har sådan en lille økse i hånden. Ja. Og du ved, havde det været en anden slags film, så har man bare tænkt, shit, hvor bliver de smadret nu? Eller ham der, han er en øksemorder eller sådan noget. Og ja. Jeg vil sige, det er ikke det billede, jeg har brug for af John Hammond, men man kan sige, igen, jeg kommer til at gentage mig selv. Max von Sydow, gudsbenådet skuespiller, kunne spille alle genrer, og han kunne netop også spille på humoren og spille på lunen. Og han havde det her både den her meget noble stemme og den noble fremføring. Og det tænker jeg faktisk ville klæde John Hammond rigtig godt, at han var distingueret på den der måde, som Max von Sydow var. Ja. Så det er igen her mit allerførste tanke, jeg fik i forhold til en John Hammond udskiftning. Så Max von Sydow. Max von Sydow. Altså, Max von Sydow er jo han jeg tror vi jeg gentager mig selv her meget, men Max von Sydow er for mig igen den her historiske person. Han er meget, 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 meget intens på sådan en subtle måde. Sådan. Det er som om alt foregår inde bag øjnene, når man kigger på ham nogle gange. Og jeg husker en scene, og det var da jeg så Exorcisten. Det er, hvor han, jeg tror det er nede i Egypten, hvor han kigger på sådan en statue, der kommer frem. Og det er som om, at hele, han ser nærmest hele verdens undergang ved at kigge på den statue. Yeah. Og det er, og han siger intet og gør intet. Han står og bare kigger på den. Men det er visuelt. Men det er visuelt, den og så scene, står man... Den er så vild. Den er så vild. Og det er bare så vanvittigt, at der skal lidt musik, og der skulle have Max von Sydow, og så skal du have en statue af en djævel. Og så har du det. Ja, og det er jo ikke ham, der gør særlig men, meget, men det er bare... Men hvis du... men det gør, men jeg tænker, den dag, vi tager os af Exorcisten, så går vi... Så går vi lige et spadestik dybere med den scene, fordi jeg vil jo våge på at stå, at han gør noget meget, meget særligt. Men hvis du så tænker på senere i samme film, jeg tror måske, at det er i Director's Cut-udgaven. Jeg tror, det var noget af det, der blev beskåret fra i biografudgaven, men det er i hvert fald Father Marin og Father Karras, de har været i gang med at eksorcere Reagan, og så sidder de på trappen, og så spørger Father Karras også, Hvorfor har han taget den her unge pige? Og det er bare, du ved, en stille og rolig samtale.
Men den varme, der emmer ud af Father Merrin, som jo er i gang med sit livs sidste minutter, han har hjerteproblemer, og han ved godt, at han kommer sandsynligvis ikke til at slippe levende for det her, men han taler med den her varme, og han, den her mildhed, hvor han også siger, at jeg tror, han gør det for, jeg tror, djævlen gør det her for, at vi skal blive fortvivlet over, at han kan finde på at angribe noget så uskyldigt. Ja. Men igen, i den her fantastiske gyserfilm, som har haft mange voldsomme scener, har haft lidt splat også, så har du det her, hvor at det bare er en samtale mellem to mennesker, hvor igen, du er fuldstændig fixeret til skærmen, selvom han råber og skriger ikke sygdom. Ja. Altså, jeg mener, at du har ret, når du siger det med, at der foregår forfærdeligt meget bag øjnene. Ja. Nå, men prøv her. Det er jeg tror min hemsko med måske Max von Sydow, det er, at jeg har aldrig nogensinde oplevet Max von Sydow som virkende forkælet. Og det er ikke fordi det er fordi nogle gange så Hammond, han kan godt virke forkælet i den måde han tager champagne frem og sådan noget. Og der ser jeg måske nogle gange lidt mere Max von Sydow som den her lidt tilbagetrukne. Han vil ikke gå ind og bare gå ind i køleskabet. Jeg tror mere, han vil stå udenfor, må jeg gå ind. Jeg vil ikke se det som forkælet. Jeg vil igen bruge det her ord begejstring. At Hammond, han er bare super begejstret. Igen, barnlig begejstring. Ja. Men prøv her, det er også fuldstændig ligegyldigt. Må vi høre dit bud nummer to? Mit bud nummer to. Jamen, ham her har vi snakket om før. Vi har faktisk snakket om to gange før. Og vi har snakket om, jeg tror ikke i forhold til What If har vi snakket om ham. Vi har snakket ham i forhold til Lady Hawk, og vi har snakket om ham i forhold til Indiana Jones. Nå, jeg tror du er Tessie Rutger Hauer. Nej, og Indiana Jones. Og det sjove er, i begge film, der er han en biperson, der er lige med kort. Og det er Alfred Molina. Ja. Igen en ung skuespiller, vi har fat i. Ikke den største, men jeg kan faktisk ikke huske, hvad han laver på det her tidspunkt. Og jeg sad og tænkte på, ikke uden min datter, var jeg sådan lidt ude i, at det nok var deromkring. Ja, det har været omkring det tidspunkt, og vi er lige et par år før Species. Ja, ja det er rigtigt. Og det, jeg godt kan lide ved Alfred Molina, det er igen, at han... Han har nogle tidspunkter, som for eksempel også i, Indiana Jones and the Last Crusade, men også i Spider-Man 2, der har han sådan nogle tidspunkter, hvor han spiller varm. Altså, han sidder der og fortæller om sin kone og hans kæreste og sådan noget i Spider-Man 2, hvor jeg helt vildt, ej mand, og så bliver han jo ondt på grund af den der... på grund af de der arme, han får. Det der implantat, ja. Ja, implantat, han får derinde. Og det kan jeg mega godt lide. Altså, at man får den der varme, for det ved jeg, han har. Og han er virkelig god til at spille et asshole. Men han er ikke den ældste, men jeg kan enormt godt lide, at vi har en person, der... Igen, det kan være en søster. Så hvor søsterens børn kommer til. Men jeg kan helt vildt godt lide, at vi har ham her, der kan lidt noget andet. Ja. Som ikke nødvendigvis. Og så synes jeg, at Molina altid overrasker. Jamen, men igen, han er jo... han er måske lige en tand for kendt til at være en that guy-skuespiller, men ellers så er han jo indbegrebet af det. Altid et velkommen indspark i enhver film. Jeg er tosset med valget af Alfred Molina. Jamen, vanvittig god skuespiller. Jeg kan sagtens se, at han har alle de kvaliteter, vi leder efter. Det min bekymring vil være i forhold til, har han den der... altså, man kan sige, Richard Attenborough, han var ikke en ukendt skuespiller. Da han toner frem på skærm, altså så det giver per definition noget gravitas, når han dukker op. Mm. Og det kan du sige, at sådan som John Goodman, han var bestemt heller ikke et ubeskåret blad. Nej. Men der er ikke nogen tvivl om, Molina vil være vanvittig god i rollen. Om han så var sminket ældre eller ej, så vil han være fantastisk. Og igen, han kan være så hamrende sympatisk.
En dejlig, dejlig skuespiller. Ja. Ja. Nå. Jamen, men han har bare ligget lidt fast i hovedet på mig. Jeg kunne ikke slippe det. Nej. Er det så, har du så tænkt på ham i Boogie Nights? Der Jeg var kan ikke han huske. bare iført sådan en banana hammock og så en sloprock. Jeg kan overhovedet ikke huske. Nej, men han har en rigtig, rigtig fed rolle i, Jeg kan overhovedet ikke i huske det. Boogie Nights. Det er der, hvor Dirk Diggler, han er sådan begyndt at gå lidt i hundene. Og så tager han med, det er så Thomas Jane, som også er en skuespiller der i, tror jeg. Så skal de hen og lave en drug deal hen ved den her rigmand, excentriske rigmand, der har sådan en boy toy, som konstant står og kaster med sådan nogle firecrackers. Og den her scene, den er bare, den er så intens, for det eskalerer, eskalerer, eskalerer indtil, at de så går i gang med et fejlslagen røveri, og Alfred Molina, han, he goes ape shit i de her vanvittige små underhylder. Det er et smukt syn. Nå, skal jeg tage mit bud nummer to? Ja, det må du gerne. Ja. Muligvis det allermest oplagte valg, der overhovedet bliver nævnt i det her afsnit, det er en skuespiller, vi holder rigtig, rigtig meget af. Det er Sean Connery. Og Sean Connery, han er også på min liste, altså på Ja. min bænk. Ja, altså igen. Det er så oplagt. Det, Altså. det er det nemlig, men vi, jeg vil også sige, vi kommer ikke udenom, at det vil også være en fed rolle til ham. Og igen, Ja. han kommer ind med så meget historie. Det Altså er på filmhistorie, samme, mener jeg. ja, præcis. Han kommer faktisk, det er faktisk på samme år, som solen stiger. Den er der. Jeg vil hellere have set ham i Jurassic Park, end i solen stiger. Solen stiger. Nej, Nå. hvad det Okay, bliver så? det var fordi, da du sagde sol, jeg sad og tænkte på den der Empire of the Sun, som Steven Spielberg lavede, så det er simpelthen ikke rigtigt, Nej. hvad du siger. Nej. Du tænker på den der thriller med, hvad hedder det, Wesley Wesley Snipes Snipes. også. Er det ikke Solen Stiger, den hedder? Jo, det er Jo. jo bare, du ved, det er fordi, vi taler om Steven Spielberg også, så i mit Okay. hoved, så talte du om Empire of the Sun, så det er simpelthen ikke rigtigt. Det Nej, er ikke rigtigt, det her, Martin. Nej. Men det var det. Men jeg vil hellere have set ham i den her, end jeg vil se ham i Solens. Jeg vil så gerne kunne lide den film, men det kan jeg ikke. Nej, altså Jeg jeg... synes ikke, den er særlig god. Nej, men det hedder, det sjove var, at jeg så den. Jeg synes faktisk, der er nogle tidspunkter, jeg synes, der er ret fede i Solen Stiger. Og det er faktisk, at den har lidt nogle noir-elementer. Det synes jeg er meget spændende, men der er simpelthen nogle tidspunkter, jeg simpelthen ikke tror på, hvad det hedder, sådan Connery i forhold til, at han er japaner. Og den der stolthed, der er, det er sådan næsten for meget. Og så det Du der med, du at... er sej sej kohai. Du er så sej, du er kohai. bare Ja. nej, det er ikke You are. men Ja. for nu lige at vende tilbage til Jurassic Park, altså igen, han vil kunne glide lige ind i rollen som som John Hammond. Altså visuelt kan man også sige, der har de lidt hen af det samme look, Attenborough og Connery, og det vil være en fed lille rolle til ham, hvor han stadigvæk vil få masser af tid til at gå ud og spille golf. Den vil ikke kræve det store fysiske af ham, fordi det var han sådan holdt op med at begynde at synes var rigtig fedt på det her tidspunkt. Ja. Men igen, den der varme, den ved vi, han har, også fordi at vi har set The Last Crusade. Jamen, jo. Og det er jo lige præcis Henry Jones Senior, jeg tænker. Netop også fordi vi har den der barnlige begejstring, som han jo i allerhøjeste grad også har. Og også, altså, hvor man kan sige, altså, ja, igen, jeg elsker Sean Connery i Last Crusade, og jeg elsker det oppe i flyveren, hvor han har plukket haleroet i stykker med, son, I'm sorry, they got us. Og det gør det, det er ham, der har gjort det. Han lyver. men igen, det er den der børnelogik. Jeg håber, jeg ikke bliver taget i det her. At det er den Sean Connery, hvor jeg tænker, hold kæft, det vil være hyggeligt. Han skulle ikke være helt så goofy, selvfølgelig, Nej. Som John Hammond, men den der barnlige uskyldighed, som Henry Jones Senior har, det tænker jeg, det vil klæde Hammond-karakteren rigtig godt. Altså, man kan så, det man måske kan frygte lidt, det er, det der er sådan også godt ved David Attenborough, det er det der med, at han er, han er ikke, han virker ikke sådan, du ved, som en person, der er i god form.
Altså, han virker meget som den her bedste far. Ja, absolut. Hvor Sean Connery, han vil være højere rank. Altså, der vil... Det er jeg ikke sikker på, fordi man kan sige, at Sean Connery på det her tidspunkt, han ville jo gerne have lov til at netop tage ud og spille golf, men også bare have lov til at sidde ned. Ja. Han havde jo ikke et behov for at være en actionhelt længere. Nej, men det er ikke det, jeg mener. Det var det, han er en stor mand, og han har en flot Ja. kropsbygning. Jo, Og bestemt. er lidt mere... Der er lidt mere arbejde over ham, du ved, ikke? Jo, Ja. absolut. Jeg kan sagtens følge dig, også fordi han kom med alt den historik, som han har med sig. Og vi kan jo se ind i fremtiden i forhold til det her tidspunkt, så vi ved jo også godt, at vi er lige på nippet til The Rock. The Rock, Hvor han brother. jo faktisk på en eller anden måde får en action-renaissance. Ja. Og den er jeg ikke sikker på, at han selv havde set. Havde Nej. set komme. Nej, men han er forbløffende god i den film, synes jeg. Han er så cool i den. Ja. Og jeg ved godt, at der er også nogle gode stunt-doubles med, men han ligner sgu en, der slår på tæven, og han ligner Ja, også bare en fucking badass. Jeg synes også, jeg har altid synes, at det er tredje gang, vi ser Sean Connery med langt hår. Altså, det er sådan lidt, det er for simpelthen vibes af Highlander 1 og 2, hvor han sådan kommer og svinger, og der er på et tidspunkt, der hvad det hedder, ruller han igennem ild, hvor er det lange hår, hvor han lige sådan, wow, der er. Og ej, det vil sige, det har også været et sats, vil jeg sige, at rulle gennem det der fyr med langt fedtet hår. Jeg kommer sådan løbende ud. I'm burning! Ja, bare hår i flammer. Hår i flammer. Hår i flammer. That is boring. Damn, damn it. Ja. Må vi høre din udskiftningsbænk? Ja, det må du gerne. Og den første her, den kommer du til at skrige og grine over. Eller det ved jeg ikke, om du gør. Den første, jeg kom til at tænke på med John Hammond, det var, vi skal have en eller anden, hvad det hedder, ung rigmands søn, der har fået en masse penge, og nu vil han lave en park. Den første, jeg tænkte på, og det er uden pist, jeg kom til at tænke på Jude Law. Ja. Og det var, fordi jeg tænkte på, jamen et eller andet sted, så kan John Hammond blive spillet af alle. Altså, det er jo ikke, det er også derfor, jeg har haft nogen her, sådan under, ja. Hvor det har været sådan lidt. Men det kunne have været sjovt med John Hammond. Så har jeg tænkt på Christopher Plummer. Ja. Ja, jeg synes jo, han er dejlig. Det er meget. Og han har også den her varme her, fordi vi har oplevet Ja. den i Sound of Music og sådan nogle ting, ikke? Jo. Han er en dejlig mand. Og Meget. så synes jeg næsten, den her, den er næsten for oplagt, fordi den er næsten anden, det er Anthony Hopkins. Ja, han er også på min udskiftningsbænk. Ja, men jeg synes simpelthen var for, det er næsten for meget det samme. Så har jeg tænkt på Ian Holm. Jeg synes også, det minder meget om ham der, men det bliver heller ikke den. Så har jeg også tænkt på Sean Connery selvfølgelig. Så har jeg også tænkt på Martin Sheen. Ja, Synes kan jeg jeg kunne sagtens være, se. ja, jeg synes, at det kunne også være rigtigt. Jeg har tænkt på Joe Pesci. Ja. Ja, men igen, jeg var lidt bange for at give det lidt for meget casino i den, eller vil man tænke for meget, at skal han nu være bedstefar? Han plejer at være ham her, der smadrer folk i en bar. Lidt Ja. svært. Så har jeg tænkt på Kiefer Sutherland. Nej, Ja. Donald Sutherland. Forskel. Ja, forskel. Stor forskel. Jeg har tænkt på Donald Sutherland. Ja. Og det har jeg. Det er fordi, jeg bare har skrevet Sutherland. Så tager Ikke vi den fordi, og første og den den her, bedste. nej, fordi den her liste har jeg jo lavet før, Ja. at jeg vidste, at, hvad det hedder, Ja, Donald han var gået Sutherland bort. ikke, ja, at han ikke var imellem os længere, og er nu i efterlivet, er at være hans minde. Men der tænker jeg på at minde, så, men det blev ikke ham til Nej. at slutte med. Ham jeg endte med, det er en, jeg tror måske, vi har haft ham på før, jeg tror måske også, vi har snakket om et par gange før. Jeg ved faktisk ikke, om han har vundet noget. Det tror jeg ikke, han har. Og ham, jeg tænker på, det er Robert Redford. Han er også på min udskiftningsbænk. Ja. Ja. Og hvorfor har jeg tænkt på Robert Redford? Men det er jo fordi, jeg vil gerne have en, jeg kunne holde med. Og det ved jeg, at jeg vil med Robert Redford. Jeg ved, at han vil have gode intentioner. Robert Redford kan også være lidt en chakal nogle gange. Fordi han kan også godt være ond.
Og det her er han faktisk også god til. Men det er det, jeg godt kan lide ved ham, det er, at man ikke altid lige helt ved, hvad han kan, og hvad han gør, fordi han spiller så pissegodt. Og det, der er fedt ved Redford, som faktisk først gik op for mig i voksenlivet, for jeg altid synes, jeg tror, jeg har sagt det her før for rullende mikrofoner, det er, at som barn og ung menneske, synes jeg altid, han var lidt af en flødebolle, men han har kant. Han Han har har helvedes masser af mega kant, meget og kant. hvis man så begynder at kigge i hans filmografi, så er han også villig til at tage chancer. Ja. Så når du også siger det her med, at han kan være lidt af en chakal, det er fuldstændig rigtigt, og det er noget af det, der gør ham drøn spændende. Mega spændende. Altså, vi har jo snakket lidt om ham i forhold til, da vi snakkede lidt for sjov omkring, hvad det hedder, The Natural. Har vi jo snakket meget om. Og det er jo, det er jo 84, så det er faktisk 10 år senere. Og det er jo, det er bare vildt, ikke? Det Altså, her, det er sådan, det er lige omkring et frækt tilbud, tror jeg, med Woody Harrelson og Demi Moore. ja, og det er vildt, ikke? En rig mand, der gerne vil have sex med Demi Moore, og det betaler han sig fra. Og stadigvæk, så er han sådan lidt, det kunne jeg godt tro på, fordi og jeg tror også, hun ville kunne lide det for Robert Redford på det her tidspunkt, selvom han er oppe i årene. Han er i hvert fald 10 år ældre, end vi er, eller 15 år ældre, end vi er på det her tidspunkt, tror jeg nok, i 90'erne, Ja, det tror jeg end vi er bestemt. nu. Jeg tror, han er 55 eller sådan noget. Han ser stadigvæk pisse godt ud. Altså, Ja. hvis jeg Har, kommer til... har du set, har du nogensinde set Kingpin? Ja. Den der bowlingfilm med Ja, det Woody er, hvad det Harrelson? hedder, ja, Woody Harrelson, ja. Hvor han forestiller sig, at ham og Ishmael, Randy Quaid, de får et frækt tilbud af Chris Elliott, hvor han får $1 million. Hvis ham der rigmand, han må få en nat sammen med ham her, den her Amish bowler, han er med sig. Hvor Woody Harrelson, han ligger og ruller sig i penge. Og Ja. så mens man ser Randy Quaid, han ligger bare i den her seng og tuder og holder sig på numsen. Ja. Det er så simpelt. Jeg kom bare lige til at tænke på det, fordi vi Ja, taler om et frækt tilbud. det er jo også Woody Jamen, det er Harrelson jo det, der gør det så også sjovt. noget. Jeg fik bare lige der, hvor Woody Ja. Harrelson, han ligger bare åh, og smører sig ind i pengesedler. Og så Randy Quaid, han ligger bare Ja. åh, ja. Ja, også der hvor at Hvad er det ikke Woody Harrelson, der skal bevise, at han kan godt arbejde for føden, og så går han hen Ja. og malker, og I så milked your kom, cow. ja, med jer kære, og så står det sådan, Han har we don't have mælkeskæg. any cows. Og han har bare det største mælkeskæg henover det, og så, den var lidt genstridig, men det lykkedes. Ej. Igen, det er så simpel humor, men hold kæft, det er Ja, sjovt. hvad er det ikke? Er det en Randy Quaid, der hvor han har sat sig til at få at skide i pissoiret, Ja. og han sidder derinde. Det er bare... Det er jo også der, den kommer fra, den der med de to fingre, hvor hun laver den der... Ja. Altså... Og hun er bare... Hun er med i alle sådan nogle film. Jeg ved ikke, hvad hun hedder, hende Det der. er Lin Shaye. Det er Ja. fordi, at... jeg ved ikke, om han stadigvæk er direktør af New Line Cinema, men ham, der var... jeg er i tvivl om, han var stifter egentlig også, men Robert Shaye, det var ligesom ham, der skulle greenlight alle de her New Line Cinema-film. Det er hans søster. Nå, okay. Så det er et lille Nå, strejf af nepotisme. Men ja, men hun, jeg kan faktisk godt lide hende. Ja! Yeah. På sådan en underlig måde, fordi at, ja, det er jo ikke fordi, at hun er køn, men hun har altid den her, hvor hun er utrolig brun. Det var hun i hvert fald også i Something About Mary. Ja, præcis. Hvor hun Ja. ligger og tager sol, hvor hun har de der... Hun hvor har hun bare fuldstændig... læderhul og indtørrede rosiner. ja, virkelig en indtaget scene. Og hun er så god til at spille lidt ulækker. Ja. Og der hvor i hvad det, jeg tror det er Vilma Mave, hun har de her hunde, som hun kysser Ja. med, som bare slikker hende over det hele, og de er lige slikket over hende på hinanden. Er det ikke der, hvor Matt Dillon, han kommer til at slå en af dem ihjel? Jo. Kommer han ikke til at nakke en hund? Jo, og han er så upassende lige og sådan noget, hvor han skal prøve at være sød over for Mave, så siger han, så prøver, fordi han ved, at hun er glad for børn, der har hvad det hedder, en eller anden nedsat funktion. Så siger han sådan på et tidspunkt, oh, I really like working with retards. Ja. Og man siger, Mary, that's not what you call them. Oh, you know, retards, whatever. It's really what's underneath you're looking at.
Altså at sige, det var en film, der tog fusen på mig, altså mange, men jeg var faktisk ikke klar over, at Matt Dillon var sjov. Jeg havde Nej. altid set ham i sådan nogle alvorlige roller, eller ungdomsfilm, eller sådan noget. Og han var lidt en pretty boy, men han var bare rigtig, rigtig morsom. Og så, der hvor han får ind i sit hoved, det her med, at hun er vild med store tænder. Så han Ja. får det her gebis, så der var de største tænder. Og Men så det her, står og smiler. ja, jamen jeg kan huske, jeg så ham også den her med Dylan i en anden film, der hedder One Night at McCool's. Ja, den med Michael Douglas. Ja, med Michael Douglas og Andrew Dice Clay. Og det er så ikke, det er Liv Tyler, der spiller den lækre i, og Paul Reiser er også med deri. Ja, han er fandme sjov deri. Han er så pisse sjov deri. Der, hvad lige pludselig der, hvor Andrew Dice Clay, han kom ind, what are you, the village people? Og så står de og kigger på hinanden. Jamen det er for, ja, fordi John Goodman, han står i politiuniform, Ja. og Matt Dillon, han har en skovmandskjorte på, og så Paul Reiser, han er i sådan en leather daddy outfit. Ja, og så er der den her indianerstatue, der er lavet af træ, der står sådan ved siden af. Ja, Som de, ja, den, ja, det, og der er Andrew Dice Clay, han er klædt ud som Michael Douglas' karakter, Defense, ja, i i Falling Falling Down. Down. Ja. Ja. Nå, det var egentlig, det var en afstikker, Det var en tro det eller ej, afstikker. venner. Men Robert Redford, det var egentlig ham, vi kom fra, Ja. før at jeg saboterede samtalen. Ja. Men jeg havde brug for, at de kom af med et lille kingpin moment. Så greb det om sig. Ja. Jeg nævner lige min udskiftningsbænk. Det gør du bare. Jeg havde også Redford på, og Anthony Ja. Hopkins. Ja. Og så havde jeg Jack Lemmon på. Jack Og Lemmon, ja. ja, og jeg havde tænkt på Richard Harris. Ja. Og så havde jeg faktisk også tænkt lidt på Steve Martin. Ja. Også fordi, at han er så nem at holde af. Ja. Og så var, jeg troede faktisk, lige da du begyndte at sige raw, da i dit Robert Redford, så Ja. troede jeg faktisk et kort øjeblik, at vi havde valgt den samme. Fordi jeg har mit tredje bud, er en meget mandig skuespiller, men også en skuespiller, vi godt kan lide at holde med. Vi har talt om ham i ny og næ. Og det er så Roy Scheider Roy Scheider. fra Åh, er det også Blue gøj? Thunder og Jaws selvfølgelig. Igen en lidt anden type end en Richard Attenborough. Lidt mere, skal vi kalde det, maskulin i sit udtryk, men kan også sagtens være varm. Og igen, han ligner en helt. Vi vil gerne holde med ham. Det vil være Ja. en fed rolle til ham, fordi at det vil tvinge ham til at skulle være lidt mere sårbar, end vi ofte har set ham på film, hvor han jo er sådan en, der klarer ærterne i sidste ende. Jamen, jeg kom bare sådan til at tænke på, at jeg synes egentlig, at han kunne være et spændende valg, også netop fordi han ikke lige umiddelbart ligner julemanden på samme måde, som Attenborough gjorde. Så mit tredje bud, det er Roy Scheider. Det er fandme et godt valg. Jeg er i vildt sur over, at jeg ikke har tænkt på ham, fordi jeg kan fuldstændig se mig ham for mig, som ham værende den her. Og fordi han er sådan, jeg husker ham, den sidste film, han var med i, var det ikke i The Punisher, som er fra Det har 2002, tror jeg, det er. været en af de sidste film, han Ja, har lavet i hvert han har fald, lavet, hvis ikke ja. det er den Og sidste. Ja. der, der synes jeg virkelig, han havde kendt. Så hvis vi lige går 10 år tilbage, så ved jeg ved ikke, hvad han lavede i 93, hvad han været med i der. Vi er nødt til at være helt ærlig at sige, det var forbløffende lidt. Altså han, Ja. igen, hans karriere var stille og roligt begyndt at falme, eller ja. stille af. Så, men det ville jo være et perfekt tidspunkt, altså det, fordi det var jo der, hvor han var begyndt at blive karakterskuespilleren i stedet Ja. for the leading man. Ja. Så Ej, igen, det kunne have været så godt at se igen, ham. vi får, han kommer med en masse stjernefilm i bagagen, men han havde jo fået cirka samme alder som Attenborough, altså Ja. den noble, distingverede alder, hvor man bliver lidt grå på toppen og den slags. Ja. Men igen, jeg ville jo fuldstændig købe ham som rigmanden. Den her self-made man, der har bygget det her Imperium op. Ja, det Ja. sidste zoologisk have-imperium op Ja. I sit ansigtssved.
Og så men er det han blevet, og så er han blevet bedstefar, og nu vil han ja. gerne lave en noget til dem, som de kan Ja, være i. han vil gerne give noget til fremtiden, og det vil være så fedt at se ham i sådan en rolle, hvor igen, i bund og grund, han skal bare være god. Ikke fordi det har han jo også spillet før, men hvor han egentlig bare skal læne sig tilbage i bedstefar-rollen Ja. og være positiv. Jeg tror, det er en rolle, der vil have klædt ham godt. Ja, det her er vanvittigt. Ej, jeg kan godt se det. Shit, mand. Det er så fedt. Skal jeg lige repetere vores seks bud? Ja, det må du gerne. I runde 1 var det John Goodman og Max von Sydow. I runde Ja. 2, Alfred Molina og Sean Connery. Og i runde 3 var det Robert Redford og Roy Scheider. Ja. Jeg vil jo våge at påstå, at i det hele taget er det er seks ret fornuftige bud. Ja, det er det godt nok. Og det er også seks bud, hvor at jeg kunne se det fungere for mit indre øje. Af dine bud kan jeg godt mærke, at jeg er mest lun på John Goodman, fordi at det er jo Dan Connor fra Roseanne. Ja. Men det familiefarens varme, den appellerer helt vildt til mig. Og det er jo ikke fordi, at Redford eller Molina ikke kan spille det. Nej. Og så er der simpelthen også noget med John Goodmans størrelse på det her tidspunkt, som jeg synes ville klæde John Hammond karakter, fordi det var ikke mens han var allertungest, men han var bestemt ikke nogen bitte knight. Nej. Øh, Men så det John er kunne Goodman, John Goodman er umiddelbart det er din bud, som appellerer mest til mig. Jeg fornemmer på de lyde, der kom fra din side af skærmen. Jamen, jeg er blown away over Roy Scheider. Jeg er blown away. Jeg kan virkelig godt lide det. Altså, jeg kunne virkelig mærke det med det samme, da du sagde det sådan. Selvfølgelig. Altså. Og jeg troede vitterligt, vi havde haft samme tegn. Det er et stykke tid siden, vi har lavet det nummer, Martin. Men da du så sagde raw, så tænkte jeg, nej, har vi tænkt det samme? Ja. Men jeg ved ikke, hvorfor jeg kan tænke på det, fordi jeg kan mærke sådan, det, jeg kan, når du siger alle de ting der, det er som om, jeg kan se det for mig, og vi er på samme side, og jeg er så irriteret over, at jeg kan tænke over det. Men skal vi give den til Roy, så? Jamen, det gjorde vi. Altså, jeg var også lige Ja. ved at nævne din hat med, vil jeg lige sige, for det tror jeg kunne være rigtig godt. Men du ved godt. At det må jeg ikke. Nej, men det er simpelthen, det er for tarveligt, fordi så giver jeg den til ham. Men jeg vil godt være helt ærlig og sige, jeg havde også tænkt på Gene Hackman. Ja. Og ved du hvad? Han havde også gjort det godt. Ja. Men jeg vil godt være helt ærlig og sige, jeg vil faktisk oprigtigt hellere se Roy Scheider i rollen end Hackman. Ja, fordi Hackman, han har ikke en tendens til at overspille, men sagen er, man bliver næsten, man begynder faktisk næsten at tro, måske han er den onde. Og selvom han ikke er det. Jeg forstår, hvad du mener. Og det er jo netop fordi, at Hackman, han er indbegrebet af Kant. Og der spiller så meget bad guy i så mange film, ikke? Og han er bare så charmerende, ikke? Jamen, det er jo, jamen, absolut, men det er jo også, altså, jeg bliver jo ved med at vende tilbage til, hver eneste gang, vi snakker om Hackman, at det, jeg nu elsker ved ham, ligegyldigt hvad rolle han spiller, det er igen den underliggende far. Og jeg synes jo stadigvæk, det allerbedste eksempel på det, er jo i Mississippi Burning, hvor han spiller FBI-agent Anderson. Altså, hvor man siger, han er så voldslabil, konstant, selvom han er en af the good guys, så ved du bare, at han kan, altså du ved, he'll snap any second. Og det gør bare, at han er så skide spændende at kigge på. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at altså, jeg tror også godt, at for eksempel Gene Hackman kunne også have været en spændende Malcolm. Altså, men det er, vi skal også have noget pretty boy. Det er ikke fordi, jeg siger, at Gene Hackman ikke er pæn, men de høje tændinger i 90'erne der, og alderen går lidt imod nu, det. Nu, nu kan jeg godt lide, at du siger høje tændinger. Altså, det var en full-blown måne på det tidspunkt. Ja. Gene og jeg, vi har Jamen, cirka samme hårpragt. Men er det ikke, er han ikke, er det ikke The Firm på det her tidspunkt? Er den fra 90? 91? 91, tror jeg. Ja, så de 2 år efter, der har han der hår, sådan, der sidder sådan nærmest oven. Han har Ja, lidt nakkehår. det er altså en måne. Okay, jamen.
Jeg synes, han er hård. Men Jamen, det det er mener jeg fordi... altså. Men Ja. du ved, det fede ved Hackman, det er, jeg tror bare, han ved, han har ikke brug for at bevise en skid. Hvis Nej. han går med Måne, så går han Måne. Hvis han har Jamen, det lyst til at gør gå med han peruk, så da. går man peruk. Præcis. Jeg vil synes igen, lige om lidt, så tager vi jo Swayze-testen. Ligesom vi snakkede om med, at Patrick Swayze, han ville passe rigtig godt ind i Malcolm-rollen. Jeg kunne sagtens se Gene Hackman i den rolle. Altså igen, fordi Hackman kunne være vanvittig sjov. Hvis han virkelig spillede på det her med, nu er nu han bare super duper selvsikker. Så han, du ved, lidt ligesom når man tænker på en Jack Nicholson i virkeligheden. Han har simpelthen scoret nogle af de flotteste damer i hele verden. Jeg er selvfølgelig klar over, at det du er mange millionærer, det hjælper også. Men jeg tror, han har simpelthen også kørt rigtig meget af det ind på selvsikkerhed. At, fordi det er altså mange år siden, at han havde det, vi ville definere som en trimmet krop. Altså, han har haft en farkrop i mange herrens år. Men Ja. han har aldrig ladt det stoppe sig. Nej. Så han har bare emmet af den her, og det mener jeg ikke som en negativ ting, af den her selvsikkerhed og en følelse af selvværd. Du ved, tag mig eller lad være. Præcis. Men han vidste sgu godt, at han var en charmerende satan. Ja. Og det kan man sige, det tænker jeg sagtens, at en Hackman, han kunne have spillet som Ian Malcolm. Hvor man sådan udefra kan sige, hvordan kan han blive ved med at score de her damer? Men så kan man så se, at altså, han er lidt kæk og lidt charmerende. Og, altså, ej, det kunne have været en skide sjov rolle til Hackman, Ja. Ian Malcolm. Ja. Nå, men Martin, nu skal du spørge mig om noget jo. Ja, nu skal jeg spørge dig om noget. Ja. Dennis, Ja. vi har jo en test. Ja. Og den her test, den går jo ud på, at vi skal prøve at sætte en vis herre ind i den her rolle, vi lige har snakket om. Ja. Og det er, og nu spørger jeg dig, kunne Patrick Swayze har spillet John Hammond. Ja. Men det havde simpelthen ikke været særlig spændende. Nej. Altså Det ligesom, ville... ligesom du har plæderet for i det her afsnit, man siger, John Hammond behøver ikke per definition at være 60 plus. Men som vi sagde i sidste What If-afsnit, rollen som Ian Malcolm, det var den Swayze, han var skabt til, hvis det skulle Ja. være. Ja. Det her, det ville ikke være en spændende rolle til ham. Nej, Han nej. ville stadigvæk have været god. Ja. Og igen, du vil holde med ham, og jeg tænker, at den bedste del af den rolle for ham vil igen være der, hvor John Hammond hen mod slutningen stille og roligt bliver nedbrudt og ser, at okay, alle de her drømme, jeg havde omkring det her sted, de holder måske ikke stik. Det her, det er måske ikke et projekt, der nogensinde kommer til at lykkes. Altså, der tror jeg måske, at han kunne ramme et eller andet, der var specielt spændende. Ja. Swayze. Men det ville ikke være en spændende rolle til ham. Det vil, et eller andet sted ville det være lidt spild af Swayze. Hvis det giver mening. Prøv lige at tage og sætte Swayze ind i den rolle. Eller at tage John Goodman, eller hvad det hedder, ham vi valgte at sætte ind. Roy Scheider. Roy Scheider. Og sætte ind i det, den er. Og så lige prøve at forestille dig, at dem står og gør det. Og der kan jeg med det samme sige, at jeg tror, igen, jeg tror ikke på, at Patrick Swayze, ikke fordi jeg tror, at han kunne levere det, men jeg har brug for ham der har alderen med sig. Ja, Ikke? og det er jo der, hvor man kan sige, at også i forhold til en John Goodman og en Alfred Molina for eksempel, Ja. at der har de her, der er blevet lidt gråsprængende på toppen, og sådan, de har bare, fordi de kommer bare per definition ind med mere livserfaring. Også især, hvis de har haft en, altså man kan sige, alle de ældre skuespillere, vi har nævnt, Sydow, Connery, Scheider, Redford, kommer ind med en fantastisk filmografi, og en masse historie, Ja. som alt sammen ligger i sådan en mand, der bare er tynget og nedslået. Og det kan man sige, det vil Swayze ikke have på samme måde. Altså, hvor meget vi nu end knus elsker ham. Men Men ved du hvad? Men jeg vil sige... jeg synes det kæft var den gode valg. Mega fedt, Dennis. Men vi giver simpelthen rollen som John Hammond til Roy Scheider. Roy Scheider. Så det er... Oh, gamle Roy. Roy. Tak fordi I lyttede med, alle sammen. Dejligt.
og håber, I vil lytte med en anden god gang. Husk at give os en anmeldelse, der hvor I lytter til os. Eventuelt skriv til os ind på Facebook. Skriv til os over Messenger, hvis I har nogle spørgsmål, ris, ros, forslag eller lignende. Eller bare I har lyst til at sige hej. Det er der nogen, der nogle gange gør. Og det Jamen, er det. Simpelthen drønhyggeligt. Både folk, vi kender fra fortiden, og så også nogen, vi ikke kender, der lige pludselig siger hej. Ja. Det er faktisk lidt hyggeligt. Det er skidehyggeligt. Altså, Ja. det er virkelig... vi bliver rigtig glade, når der er nogen, vi ikke vidste, lyttede til vores, som lige kom ind og melder sig. Og det behøver ikke at sige så meget. Man behøver ikke at sådan at fortælle her jeg. Det er egentlig bare rart lige at Jamen, det, høre og jer derude. det er faktisk oprigtigt meget, meget hjertevarmende, når der er nogen, der lige Melder sig. siger goddag. Ja. Så gør ind i det. Og så kan vi jo lige nævne på det her tidspunkt, at på et eller andet tidspunkt i september skal vi jo holde, vi har ikke lige dato nu, men der skal vi jo holde et oplæg omkring Jurassic Park i Cinema 4 i Skive. Ja. Og der skal I da være mere end almindelig velkomne til at stikke snuden forbi. Jeg glæder mig rigtig meget til at skal se filmen i biografen. Det har jeg aldrig haft fornøjelsen af før. Jeg Nej. glæder mig også til at må få lov til at nørde lidt løs omkring Spielberg og hans leg med dinosaurerne. Det, Er jeg du tror, det bliver, jeg tror, det bliver rigtig, rigtig fedt. ved mig? Det bliver så godt. Ja, det tænker jeg, det gør. Så Og ja, men Martin, skal vi ikke sige, det er jo det for i dag? det synes jeg, Dennis. Okay. Vi ses. Vi ses. Hej. Hej.